og velkommen til Fantastisk Videopodcast. Vi har fået nogle forskellige ting. Vi har fået en figurpakke, Boneyards. Det er jo som sædvanligt de her collectible, der får fire figurer til 180 kroner, og du ved ikke, hvad du får. Men der er nogle lækre nogen at vælge imellem, som I kan se her. Det. Eller ikke vælge. Hvad er heldig at få, hedder det. Marvel Champions, vi har fået Galaxy's Most Wanted, en stor udvidelse til Marvel Collectible Card Game, 360. Living Card Game gider det. Så har vi fået noget manga. Vi har fået My Hero Academia Team Up Mission nummer 1, som jo selvfølgelig er en spin-off på den mest populære serie i øjeblikket, My Hero Academia. Vi har fået Tokyo Fashion, a comic book, som spøjst nok lader til at være en historie, eller en tegneserie, som fortæller om, hvordan du kan samle din japanske wardrobe af fashion-tøj. Jeg ved ikke rigtig, hvor passende det er til dansk, men der er sikkert nogen, der synes, det er vildt morsomt. Så 180. Beast Complex nummer 1 til 120, som jo er, som er 7 historier om, hvordan visse dyr skal overleve sammen i den her verden, uanset om de er omnivores eller carnivores osv. Det er en spin-off på Beastars, som jo er voldsomt populær. Okay. Så har vi fået My Last Summer with Cass og Mark Crilly til 165, som handler om Megan og Cass, som altid har været super gode venner, og som sidder og tegner sammen, og de har altid lavet nogle af deres bedste tegninger, når de er sammen. Og så flytter Megan, og så endelig så lykkes dem at blive samlet igen, men er det så helt det samme, og kan deres venskab overleve, hvis nu den ene har skiftet lidt mere end den anden, og så videre. Iron Man, Big Iron, nummer 1 i den nye 2020-serie, til 145. The Fall, volume 1, af Jared, jeg ved ikke, om han hedder Morald, eller hvordan han rent faktisk udtaler det, hvis jeg skal være helt ærlig, til 155, som er kommet fra Image, og som handler om den her verden, hvor der har været noget pandemi, sjovt nok, og kaos følger, og der er alle de her tomme warehouses, og alle de her steder, hvor alle folk, de ikke opfører sig så pænt mere. Det er sådan, hvis nu man fortsætter Walking Dead uden zombier, for eksempel, ikke også, men hvor det bare er menneskeheden, og hvordan menneskeheden opfører sig. Det synes jeg er vældig interessant ud, og der er vist rimelig store forventninger til den. Og det er så kun del 1, det her, så den bliver fortsat senere hen. Vi har fået Marina Lossiter's The Helm of Midnight, som er nummer 1 i en ny trilogi, til 250 kroner. Det er en fantasy, og det er sådan, at nogle 20, som tænkte, at de var rimelig seje, de stjal den her death mask af ham her Louis Chabon. Han viser så at være en massemorder, og i det, de stjæler den der, så lykkes det ham at få frigivet hans sjæl igen. Så lige pludselig, så er den bare helt gal, og hvem kan så stoppe den her massemorder, der er gået amok? Nyt take på en fantasy. The Last House on Needless Street til 170. Det er en moderne gothic horror, hvor du har det her hus, og som handler om løgne og ting, man ikke så komme, og væmmelige ting, som skete her i den her, her hus, som ligger lige på kanten af skoven. At the Mountains of Madness af Lovecraft, som jo er en af Lovecrafts allermest populære historier. Den er endelig kommet i sådan en rigtig flot illustreret udgave, ligesom vi fik Call of Cthulhu her for et par år siden. Og den er virkelig, virkelig flot. Se, må jeg lige lagt en ind her. Bogmærke ind, så jeg kan vise jer en af de her. Den koster 325, og den er kæmpestor og super, super, super flot. Så, hvis man tænker, at det er på tide, at man får genlæst eller læst for første gang af The Mountains of Madness, så er det her altså muligvis måden at gøre det på, fordi det er lækkert. Så, det var the short, short version, fordi vi åbner lige om 5 minutter. Jeg skal lige huske at sige, at vi jo nærmer os påske med hastige skridt, såsom er i dag, det er onsdag før påske, og vi har selvfølgelig lukket torsdag og fredag for det hele dag. Vi er her igen lørdag fra kl. 11 til 3. Vi lukker dog på slaget 3, for der skal vi lige male nogle gulve. Og så har vi lukket igen søndag og mandag. Men vi ønsker alle vores kunder en rigtig dejlig påske.